For langt de fleste elbilsejere, så foregår den primære opladning derhjemme. Og for at du kan lade din elbil hjemme, så har du brug for en ladeboks til at fylde strøm på elbilens batteri. Det her er en typisk ladeboks. Den kan fysisk godt være en lille smule større, men funktionen er den samme. I realiteten er der tale om en form for stikkontakt til elbilen, hvor du får vekselstrøm fra huset igennem ladekablerne hen til bilen, hvor det er, at det i bilens onboard charger bliver omdannet til jævnstrøm. Det kan opbevares i batteriet, og det er det, som du kører på, når du er ude på tur. Opladningen varer typisk mellem 5 og 10 timer, afhængig af hvilken lader der er i bilen og hvor stor batteriet er. Hjemmeladning hedder officielt AC-ladning, men der er også nogen, der kalder det for kastningladning eller langsomladning, fordi det tager lidt lang tid at oplade bilen derhjemme. Men selve opladningen tager faktisk ret kort tid at aktivere. Du skal bare have fat på et typisk 2-stik i langt de fleste elbiler, og så er det bare at tage kablet over til bilen og starte opladningen. På den her bil sidder ladestikket i højre side bagved, måske der, du har været vant til at tanke benzin før i tiden. Men det kan også sidde i en af forskærmene eller i bilens front. Der er mange muligheder. Det afhænger lidt af, hvordan producenten har bygget bilen. En smart detalje, som du måske har lagt mærke til, det er den her lille lysende diode. Det ser man på rigtig mange af bilerne, hvor du kan se, at ladningen den er aktiv. Men udover at se det her omkring selve ladestikket, så kan du også se det inde i bilen. Herinde i bilen, der kan du se, at bilen lader. Den fortæller også, hvor lang tid der går, før at bilen er ladet op til den grænse, du selv har valgt. Den her bil er sat til at lade til 80%. Det er der mange elbilister, som vælger at gøre i hverdagen, fordi det betyder, at du kører lidt længere på kilowatt-time. Men skal du ud og køre langt, er det en god idé at løfte grænsen helt op til 100%, så det er, at du får den maksimale rækkevidde. Du kan også vælge at tidsforskyde din opladning i mange elbiler, og det gør man via bilens skærm eller en app til bilen, og i nogle tilfælde kan du også gøre det via din ladeboks.